Venus. Ja, nærmere helvede kommer vi nok ikke. Venus, som er den anden planet talt fra solen, har fascineret og givet drømme til mange mennesker om muligt liv på en fremmed planet. Men hvordan kunne det gå så galt for Venus? Den gik jo fra at være topkandidat for liv til at være den mest ugæstfri og livsfjendske planet i vores solsystem. Venus er som sagt nummer 2 talt for solen. Dens diameter måler ca. 12.100 km, hvorimod jordens diameter er lidt længere, ca. 12.800 km. Venus omkreds måler det kvæse af ca. 38.000 km, og jordens måler lidt mere, godt 40.000 km. Derfor er der også en sværere tyngdekraft på Venus end der er på jorden, fordi størrelsen på et planet har noget at gøre med tyngdekraften. Hvis en person vejer 100 kg på jorden, vil den samme person kun veje 88 kg på Venus. Det tætteste jorden og Venus kommer på hinanden er ca. 41 millioner kilometer, og det sker en gang på 584 dage. Jorden er den planet, som kommer Venus nærmest, og Venus er den planet, som kommer Jorden nærmest. Altså de er meget tætte. Merkur er Venus' anden naboplanet. Det tætteste sted, de kommer på hinanden, er ca. 50 millioner kilometer. Planeten Venus er opkaldt efter gudinden af samme navn fra den romerske mytologi. Gudinden Venus var gudinden for kærlighed, skønhed og sødme, og Venus betyder også kærlighed på latin. Romerne og andre ældre civilisationer som f.eks. sumerne, fønikerne og perserne og det gamle Grækenland forbandt planeten Venus med noget skønt og frugtbart. Man har i lang tid været sikker på, at der har været liv på Venus. Fra teleskoper på jordoverfladen var det umuligt at studere Venus' overflade, fordi Venus altid er dækket af skyer. Men nu fra flere teorier og strålingslov beregnede man temperaturen til at være ca. 20 grader. I første halvdel af det 19. århundrede var Venus derfor en realistisk kandidat for et sted med liv på en fremmed planet. Faktisk den eneste ud over Mars. Sovjetterne var de første til at sende rumsonder op til Venus. Det skete den 12. februar 1961, og rumsonden hed Venera 1, men de mistede kontakten til den. USA havde deres rumsonde Mariner 1, men den forulykkede. De prøvede så at sende Mariner 2 op, og det gav pote. Den 14. december 1962 fløj den som den første forbi Venus. Målingerne afslørede en overfladetemperatur på omkring 400 grader. Det slukkede alle håb for liv på Venus. Efter flere mislykkede forsøg blev Venera 4 den 18. oktober 1967 sendt op til Venus. Den kom endnu tættere på planeten og afslørede, at mængden af kuldioxid var på omkring 90-95%. Den nåede at lave eksperimenter i ca. 90 minutter, inden det gik ned på grund af den høje varme. Den 6. januar 1969 målte Venera 6 trykket til at være omkring 90 atmosfærer ved overfladen, eller hvad der svarer til, at du befinder dig 890 meter under vand. Efter flere forskellige landinger med rumsonder landede Venera 8 den 22. juli 1975 og tog som den første billeder af Venus' overflade. Men hvorfor troede folk, at der kunne være liv på Venus? Det har noget at gøre med den skydække. I modsætning til andre jordlignende planeter gemmer Venus sin overflade under et slør af skyer. Skyerne er ca. 50 km over overfladen og består af svovlsyre. De reflekterer lyset på samme måde som sne gør, hvilket bevirker, at Venus er så klar at kigge på, set udefra. Man regner med, at Venus blev skabt på samme måde som Jorden, altså ved at planeterne blev dannet ved en kollision af asteroider. Nye undersøgelser viser, at der er blevet fundet granit på planeten, og som vi ved bliver granit dannet, når lava kommer i kontakt med vand. Så det er meget sandsynligt, at der har været vand på planeten. Mange forskere mener også, at der engang har været primitivt liv på Venus.
Venus kaldes ofte for jordens søsterplanet eller tvillingeplanet, fordi vi kommer så tæt på hinanden, nogenlunde har samme dimensioner, har den samme kemiske sammensætning og muligvis bliver skabt på den samme måde. Men ellers er der ikke andre ligheder. På jorden har vi en naturlig drivhuseffekt. Det er kort sagt nogle gasser, som holder noget varme tilbage fra solen. Den vigtigste er kuldioxid. Uden vores naturlige drivhuseffekt vil det være ca. 20-30 grader koldere. Jordens atmosfære indeholder bare 0,03% kuldioxid. Venus' atmosfære indeholder hele 96% kuldioxid, altså 30.000 gange mere end Jordens. Så man kan vist godt sige, at på grund af den høje mængde kuldioxid er drivhuseffekten på Venus løbet løbsk. Der er gennemsnitligt 462 grader på den venusianske overflade både dag og nat, og man skal op i en højde af 55 km, før man når en mere behagelig temperatur. Når jorden drejer en gang rundt om sig selv, hedder det et døgn, og det er jorden 24 timer om. Når Venus drejer en gang rundt om sig selv, tager det hele 243 døgn, så Venus drejer altså ekstremt langsomt. Jorden bruger omkring 365 døgn på at komme rundt om solen, eller hvad der kaldes et år. Venus bruger kun 225 døgn på at komme rundt om solen, så en dag er længere end et år på Venus set fra jordens side. Oven i købet drejer Venus også modsat jorden. Jorden hælder 23,5 grader og gør vi for årstider. Venus hælder kun 3,3 grader, hvilket gør, at Venus ikke har sådan nogle markante og mærkbare årstider. Venus har heller ikke nogen måne og har kun et yderst svagt magnetfelt. Cirka 80% af Venus' overflade består af flade sletter. De resterende 20% består af bjerge, men det er også nogle høje bjerge. Det højeste bjerg hedder Max Malmontes og er hele 11 km højt. Den bjergkæde, som den ligger i, er på størrelse med Sydamerika. Udover de høje bjerge har man også talt ca. 1 million vulkankratere, hvilket er det højeste kendte antal i solsystemet.